Hej Claus, hvad er det, vi laver her? Vi er her, fordi Kronborg Cup har fået en ny aktivitet. Til sommer skal der være E-Cup på første gang, hvor man spiller FIFA 2018. Og så tænkte jeg lidt, at vi skulle prøve at undersøge, hvor stor forskellen er på, når sådan nogle amatører som os skal spille mod nogen, der kan spille rigtigt. Så jeg har taget en dyst her med Victor, og jeg satser på at tabe lidt mindre end 10-0, men jeg ved ikke, hvad der sker. Er kampen gået i gang? Det gør den nu. Ja, hvis du trykker kryds. Hvor længe har du egentlig spillet, Victor? Jeg har spillet FIFA i 11 år, ja. Og jeg har sådan spillet sådan turneringer og online FIFA i de sidste 5 år. Okay. Er du god til det? Har du vundet nogle turneringer? Ikke decideret. Altså, jeg spiller primært for sjov og så i min fritid, hvor at, jeg, når jeg efter skole spiller, jeg spiller Ultimate Team, som er et af de førende game modes i FIFA, som jeg spiller meget, og så altså jeg vil ikke sige, at jeg er rigtig god, men jeg vil heller ikke sige, at jeg er dårlig. Jeg er sådan ned mod FIFA-spiller, der spiller i fritiden og bare hygger mig, når jeg spiller FIFA. Og er der noget, man specielt skal arbejde med, når man spiller sådan nogle reflekser eller et eller andet? Skal man gå hjem og øve sig på at være hurtig på hænderne? Ja, du skal lære at kende knapperne på din PlayStation controller, og så bare du skal kende knapperne, og så handler det om at reagere. Der er sindssygt mange knapper, hvis ja, der er mange knapper, men du skal reagere hurtigt, og du skal sørge for, at du har et hold, der også passer til din spilstil, fordi du kan spille på mange forskellige måder. Du kan spille hurtigt offensiv fodbold, og du kan spille langsomt til mod fodbold, hvor du spiller bolden rundt. Og det handler om at tage din spilstil, og så huske altid at sådan. Hvad er din spilstil så nu her, hvor du kører mig over? Min spilstil er primært, at det er altså helst hurtige spillere op foran, så man kan lægge nogle lange bolde til dem, og så, så spille tålmodigt, og så vente på, at modstanderen laver en fejl, og så kan man straffe dem på den. Ja. Kan man bruge det her til noget i det rigtige fodbold? Altså, jeg har det nogle gange med, når jeg kommer hjem fra fodboldtræningen, hvor jeg spiller i Helsingør, hvor at jeg så har det med at kunne tænke. Man tænker meget mere klart efter man har spillet fodbold, for man tænker, at den der fodboldhjernen kører, og så spiller man meget bedre end hvis man for eksempel bare sådan lige stopper og så bare lige spiller en enkelt kamp for sjov, så sidder man bare lidt nogle gange og lidt kluder i kontrollerne og er for langsom i reaktionerne. Du må sådan til, hvis du er venner der til at spille fodbold inden, og så er det så. Ja, så har du sådan en mindset på. Ja, det handler om at have mindset, fordi ellers så kluder man i kontrollen. Er det så, nu spiller vi så, at du spiller Liverpool, er det så dit yndlingshold? Ja. Hvorfor? Fordi da jeg var 7, der fik jeg en arvet af min fars gamle Liverpool-trøje fra 80'erne, og så begyndte vi at se Liverpool sammen, og det var sådan bare det der med, at jeg havde en Liverpool-trøje, og at jeg kunne følge med i deres kamp, det gjorde, at jeg kom til at holde med dem. Ja. Og det var så også primært farens miljø, der ligesom gav igen der. Nå, så holdt det ikke længere, men det gik da meget godt i tiden. Jeg tror, du spiller sådan lidt på low gear i dag, kan det passe? Ja, du må ikke have altså, anden halvdel skal nok sætte tempoet.